Ja, kære tilskuere og botanikinteresserede, må jeg lov at invitere til levende plantekendskab. De næste kommende 21 navne. Se hver enkelt fil og hør om, hvad vi siger om de enkelte træer. Vi starter her blandt andet med en almindelig bøg, som jeg får lidt farve på nu. Og inviterer dermed velkommen til at få et par interessante sekunder og minutter. Du er velkommen til at downloade systemet, tage med hjem på en USB-pind. Det fylder kun omkring 3 GB, men det får du nok ud af, hvordan prøver du at flytte det. Det kræver altså lidt. Det tager lidt tid på en gammeldags computer. Men god råd. Download systemet, tag med hjem til din egen computer, og så kan du i fred og ro se din egen hjemmebiograf. En god højttaler til, det anbefaler jeg. Og så høre, hvad der bliver sagt om de enkelte træer og buske og en bunddæk. Det er hovedsageligt skovtræer, gadetræer, læhegn og så videre. Busketter og ting og sager, vi skal igennem. Det vi bruger i lægeplantningerne og så videre, det er det vi kører i første omgang. Så jeg siger velkommen her til den levende plantebog med undertegnet Torben Dudal Andersen og elever fra grundforløb 2008, som er med at lave den her.